She wanna die, she wanna party on Tito's. Life speed so fast, I feel where you at, yeah. Girl, it's so like Cleo. It's getting lethal, you at. Godmorgen. Som jeg ser, så er klokken lidt i 7, og der er en god grund til, at jeg starter den her video så tidligt. Jeg tænker nemlig at filme sådan en hel dag i mit liv. Day in the life, let's see if you really trap. Turn off the auto-tune, let's hear how you really rap. Planen her for morgenen, det er, at først så skal jeg lige have noget morgenmad. Jeg kører egentlig bare nogle riskiks med noget peanut butter og noget honning. Riskiks, det fylder næsten ingenting, og jeg skal bare lige have noget let, fordi at jeg skal ud og løbe med Elias, min gode ven, om lidt tid, og optage til vores podcast På Tur Med. Endnu en gang, jeg smider altså lige et shout-out til vores podcast. Hvis I ikke har hørt den, så hop lige ind og hør den. Det synes jeg altså, I skal få gjort. Og selvfølgelig kommer jeg til at plukke den på den her kanal, så det må I lige finde af. Nu når jeg lige står og laver morgenmad her, så tænker jeg, at det kunne være en oplagt mulighed for lige at sige, at i min næste video, jeg tænker, at det kunne være sjovt lige at have et lille segment med en eller anden form for Q&A. Så hvis I skriver nogle spørgsmål i kommentaren, så besvarer jeg dem i næste video. Hvis du også er derude og træner en hel masse, så skal du altså bestemt ikke være bange for det her. Honning. Det er seriøst løberens vådeste drøm. Det fylder ingenting og har 83 gram kulhydrat per 100 gram. Det er høj klasse. Så der siger vi altså bare joink og joink. Bon appetit. Jeg sidder lige og får en god kop kaffe, imens jeg putter studerende før atlet. Jeg sidder nemlig lige og kigger lidt på nogle opgaver, som vi skal kigge på i timen i overmorgen. I dag skal jeg bare have forelæsning, men det plejer jeg sjældent at forberede mig så vanvittigt meget til, fordi at, jeg synes egentlig bare, at man får mest ud af bare at komme, høre det helt uforberedt. Og jeg får heller ikke særlig meget ud af at bare sidde og læse i en bog. Jeg ved ikke, om jeg er den eneste, men jeg kan simpelthen ikke huske det, hvis jeg bare læser det. Jeg skal se en video med det, jeg skal lave nogle opgaver med det, jeg skal lave et vendespil med det, for ellers så husker jeg det ikke. Nu vil jeg lige prøve at sidde og kigge på de her opgaver, og så skal jeg selvfølgelig også lige forberede mig en lille smule til, at Elias og vi skal ud og optage et podcast. Jeg synes i hvert fald, det er svært at snakke om et emne i 45 minutter uafbrudt, hvis man ikke bare lige har forberedt sig en lille smule. Så det må jeg også lige få gjort, inden vi skal mødes om en times tid nu. Det fungerer som regel sådan, at vi begge to har en eller anden form for hovedbeklædning på, og så har vi hver især en mikrofon. Og så fungerer det egentlig bare sådan, at vi tager den her mikrofon. Den plejer vi så bare at klistre på, så det ligesom sidder på kasketten. Og dermed så bliver lyden opfanget herfra, og det fungerer egentlig ret fint. Lyden plejer at være okay. Og når jeg så kommer hjem fra vores tur, så kan jeg ligesom overføre lyden herfra og så over i computeren. Og derefter ind i et redigeringsprogram, hvor vi kan redigere det. Ved at være oppe ved mødestedet med Elias nu. Så er det spændende om han står og venter, eller om jeg kommer til tiden. Der er simpelthen ingen Elias. Okay, det er crazy. 4 minutter forsinket. Og Elias han er så endnu mere forsinket. Damn. Så kan jeg jo så lige bruge tiden på at sætte min egen mikrofon på. Sådan der. Og nu kan jeg også se at han kommer. Der har vi ham jo. Oha. Sub 8 prinsen. Satan. Værsgo. Så har vi begge to fået optaget udstyret på. Og så er det egentlig bare med at komme i gang. At det var det for i dag, Elias. Yep. Tusind tak for turen. Lige over. Vi ses. Tak for i dag. Tak for i dag. Som I så fik jeg smidt Elias af, og vi fik rundet vores podcast af. Fik snakket en 45 minutter om motivation. En masse andre mærkelige ting, men det må jeg have så vinde og høre ind på Spotify På Tur Med. Det var færdigt med turen. Det blev til 11,3 km, smidt lige op på skærmen her. En rigtig god tur med Elias. Jeg skal først i skole klokken 2, så nu handler det om lige at få noget mad i skrutten, og så kan jeg komme op og cykle en 50 minutters tid. Til morgenmad for at få nogle kalorier kører vi noget kefir, en proteinshake for at få noget ekstra protein, og noget sukkerholdigt mysli af en eller anden dur, og selvfølgelig noget mere sukker i form af honning på, masser af det. Imens jeg lige sidder her og spiser min morgenmad, så sidder jeg lige og ordner podcasten, så vi kan få smidt den op hurtigst muligt, så der er nogle andre, der kan høre den her på deres mandags joggetur. Jeg har fået lavet podcasten færdig, den mangler bare lige at blive uploadet. Det er Elias, der plejer at stå for det. Lad os få sat hele home trainer systemet op, så jeg kan komme i gang med at cykle lidt og få noget sved på panden, som I kommer til at se.
for meget tøj på til hvad godt er, men det er tid til at køre. Og tænkte, jeg vil vise jer, hvordan mit setup det ser ud. Jeg kører egentlig bare min cykel her. Så tager jeg baghjulet af, som I så. Har puttet den på den her home trainer. Swift her foran, for at gøre det lidt sjovere. Og her kan jeg se min puls, som er egentlig det, jeg kører efter. Og så kan jeg se min watt. Fin udsigt. Jeg har fortrådt noget om watt. Det var 50 minutter. Og for lige at sikre, at jeg har cyklet den rigtige intensitet, så måler jeg lige en laktat. Og efter sådan en omgang der, hvor man virkelig prøv at se, hvor rød jeg ligner som en tomat. Det kan være, at jeg lige kan sætte lidt før-efter-billede ind. Så har man virkelig brug for lige at komme udenfor og få tøjet af. Fuldstændig gennemløst. Ew. Jeg håber, man kan se det her på billedet. Jeg har kogt en stor portion ris. Jeg tænker lige at koge nogle æg, stege noget kalkunbacon, og så kalde det en frokost. Efter sådan en gang varmetræning på cyklen der, så er det altså vigtigt at få noget at drikke. Så jeg har lavet noget vand med nogle isterninger og noget elektrolytpulver. Godmorgen igen, eller hvad man siger. Klokken den er 2:05, og alarmen den har lige ringet. Og jeg skal være oppe på uni om 9 minutter nu. Og så tænker du måske, hvordan kan du nå det, Jeppe? Det kan jeg simpelthen nå, fordi at jeg bor her, og jeg skal på uni der. Nu skal jeg egentlig bare lige ind og have en 2 timers forelæsning fra klokken 2 til klokken 4. Så lad mig komme ind og se, om jeg kan finde nogle af mine venner. Change of plans. Den var så blevet aflyst, den forelæsning. Og det havde jeg selvfølgelig ikke tjekket. Så stod jeg der og spillede dum med en anden, som heller ikke havde fået det tjekket. Det gode er, at jeg bor så tæt på, så det betyder ikke så meget. Nå, men en aflyst time, det kan kun betyde det her. Ui. Tilbage i sengen, og så tænker jeg lige at lave noget arbejde i stedet for. 2 hours later. Klokken den er blevet 10:04, og jeg tænker, det vil være tid til at komme ud og løbe dagens anden tur. Der er stadigvæk lidt lys udenfor. Vi behøver ikke have pandelampen på, for at det ikke bare skal blive endnu en løbetur, hvor I ser lidt b-roll af mig, der er ude og løbe med noget god musik over. Så tænker jeg, i forbindelse med, at jeg løber 10 km, så får I for hver kilometer et fact om mig, så I måske kan lære mig lidt bedre at kende. Og nu, lad os komme ud og løbe. Lag højre hånd på kontanter, mens min venstre kontrollerer rettet. Sjovt som hun gerne vil klatre op på mig, siden jeg klatrede oppe på charten. Min livret er popcorn. Mit yndlingsfodboldhold er Liverpool. Til dagligt der læser jeg medicin på 5. semester. Hvis jeg skulle lave en anden sportsgren end løb, så vil jeg gerne være badmintonspiller. Efter gymnasiet, der boede jeg 2 år i Philadelphia i USA. Jeg jogger næsten altid den samme rute. Mit yndlingstal er 999. Den bedste sang, der nogensinde er lavet, det er Give Me Everything med Pitbull. Jeg er 100% split shorts over half tights. How I Met Your Mother er den bedste serie, der nogensinde er lavet. Og med det var det 10 km færdigt. Nu vil jeg lige lave lidt elastikøvelser her på gulvet, for lige at styrke min hofte. Og så har jeg lovet min kæreste at tage op og handle til aftensmad, så det må jeg også hellere gøre.
abonner-knappen, så hop ned og tryk den, og ram klokken, så du aldrig misser en video. Men ja, tusind tak fordi I har set med. Som altid, 999, the party never ends. The party never ends.